svært for Elias, at hans far er væk så meget. Rejser så meget. Hej far. Har vi sagt, at vi skulle ringe i dag, eller hvad? Nej, jeg fik bare lyst til at tale med dig. Det her, det er Christian. Christian har, han har lige flyttet til fra London. Mor, din mor, han er død. Hun har kræft. Min mor og far var også i gang med at blive skilt. Og hvem fanden er du? Jeg hedder Christian. Jeg mener, så det er det, Christian. Er du okay? I've seen that type of injury before. It's the work of a local villain. Big man. Can you fix my leg? What all is you? Zol Kabu. Let us all my quest. Du slår ham, så slår han dig. Så slår du ham, så slår du. Du holder dig aldrig op. Man går inte runt och slår folk. Det är inget som är bättre. Vad tror du att du får för värde om du har det? Det är inget jag gör med nu. You can't go!